Velkommen til denne film, der handler om Kolding Kommunes arbejde med at skabe en god skole for alle elever på Kolding Kommunes skoler. En god skole for alle blev politisk besluttet og igangsat i 2021 og har siden dannet rammen om udviklingen af Kolding Kommunes fælles skolevæsen. Målet er, at skolevæsenet er fortsat høj kvalitet, hvor flest mulige elever lærer og trives i den lokale folkeskole. Alle børn og unge gør det bedste, de kan. Det er faktisk den måde, vi møder alle elever på. En god skole for alle har 4 fælles indsatsområder. Fælles kompetenceudvikling, organisering, støttesystemer og partnerskaber mellem skoler. Fælles kompetenceudvikling. Alle medarbejdere, ledere og samarbejdspartnere deltager i fælles kompetenceudviklingen inden for den nyeste forskning og viden om at skabe trivsel, udvikling og læring for alle elever. Formålet er at få ny viden og afprøve denne i praksis. Målet er, at de voksne omkring eleverne bliver bedre til at skabe en udviklende skolegang for alle elever på Kolding Kommunes skoler. Organisering. Byrådet i Kolding Kommune har afsat penge til, at skolerne kan arbejde med undervisningen på nye måder. Det betyder for eksempel, at der kan være flere voksne i klassen på samme tid, eller at eleverne kan deles op i mindre grupper. Der er også fokus på at skabe et tæt teamsamarbejde mellem de voksne, der er omkring eleverne og deres klasse. Formålet er at skabe en varierende undervisning af høj kvalitet, og at eleverne oplever nærværende voksne. Støttesystemer. I arbejdet med at skabe en god skole for alle børn, samarbejder de voksne omkring eleverne. Alle eleverne skal mødes, hvor de er, og derfor får voksne faglig og pædagogisk sparring af skolens egne ressourcepersoner eller af samarbejdspartnere som f.eks. PPR eller familieafdelingen, både i klasserummet og til sparringsmøder. Disse støttesystemer arbejder også med at understøtte arbejdet mellem skole og forældre. Målet er, at eleverne oplever voksne, der møder dem med det samme ressourcesyn og som tror på deres evner. Partnerskaber og samarbejde mellem skoler. I en god skole for alle samarbejder skolerne i Kolding Kommune i partnerskaber for at lære af hinanden og for at understøtte det fælles skolevæsen. Formålet er i fællesskab at få inspiration og afprøve indsatser, så de gode initiativer og idéer, som udvikles på skolerne, bliver bredt ud og gavner flest mulige elever i kommunen. Så hvordan mærker eleverne arbejdet med en god skole for alle? Ja, hvis man nu tager Anton her, han går i 4. A, og noget af det Anton og hans klassekammerater vil opleve, er, at de i nogle timer vil få undervisning af 2 voksne på samme tid. De vil også opleve større variation i undervisningen, og de vil blive mødt af voksne med en fælles tilgang, der tror på dem og deres ressourcer. De vil også opleve god læring og trivsel, og sidst, men ikke mindst, vil de opleve sig som en del af fællesskabet. Så hvis vi nu her til slut lige skal runde af og samle op på, hvad en god skole for alle er, så handler det om, at alle elever skal mødes af kompetente voksne med et ressourcesyn, at alle elever har ret til at være en del af et stærkt lokalt fællesskab, at skabe et stærkt samarbejde mellem skole og forældre. Det handler om et fælles skolevæsen med en tydelig retning for den pædagogiske udvikling, og så handler det om at skabe en skole, der kan mere for flere elever.